Jeg har en fest hele vejen. Jeg synes, det er sindssygt sjovt, selvom det er hårdt. Det bedste ved min sport, det er, at det er svært at forudsige, hvem der vinder løbet. OCR, det består ligesom af de her tre grundpiller, hvor man kan sige, det er løb, det er styrke og det er balance. Og det er det, der gør det meget alsidigt. Hver en muskelfiber kommer i spil, og det er forskelligt, hvor ens force dit ligger. Så derfor så kan du ikke forudsige, hvem der vinder løbet, før du når målstregen. Min force, det er løbet.